Lola. And the result for last year for falls in the time 64.94 seconds. Resultatet for Lars Trier var 4 fejl i tid 64,94 sekunder. Og Stein Andresen er jo en af de helt tunge internationale ryttere fra Norge. I 2008 var han med til at ride OL i Beijing på sin hest Lebo. Helt tilbage i 94 red han verdensmesterskaber første gang i Haag på hesten Delight, som mange af os jo har set internationalt utrolig mange gange. Derudover har han været europamesterskaber hele 3 gange, og han har alene i år mere end 20 placeringer i top 10. Han har 2 sejre, der er helt friske. Han har nemlig Nations Cup sejr fra CSIO'et i Drammen på Høje de Monterrey, og